klar med den, så er vi klar herover. Godt afkort. Ja. Godt, Anders. Yes. Fedt nok. Nej, den er ikke over i den der. Nej, det er den ikke. Jeg så den som en med, hvis den kommer fast. Gør det. Ja, for fanden. Det er godt. Jeg kan købe på den her. Ja, vi tror, det er en god fisk. Ja, det tror jeg også. Derude er vi starten bare derovre. Det er nemt for mig. Okay. Kom, man skutter. Ja. Hvad siger du, er det en plusstiger? Ja. Skal vi aftale, at hvis den holder, hvis den vejer de 10 kilo, så vi den ud. Ja. Vi tager den op og vejer den hurtigt. Ja, hvis vi får den op, ja. Ja. Sådan fisker du med prop? Ja. Jeg synes, du har en grøn prop med, den kommer den. Ej, den er blødt. Jeg sætter den her. Den der. Yes! Godt, Anders! Ja, det var en god handfisk, der den anden. Ja. Jeg tager nettuben.
det her. Styr på den. Godt. Jeg ved ikke, hvor tæt det kommer på den der. Nej, men jeg tror, den skal jo nede samtidig med jo. Ja. Det går. Og du har den lige om lidt jo, der er kun 30 fod der. Vi vender op, så vi kan se, om den er med fedtfinder, om den er til at afprøve også.
ikke helt enig med dig i. Yes, sir, man.
Det er fedt. Ja. Han kom ikke til at få. Jo. Ja.
Det er også lidt.